muskusænder, som er vægt med store ænder, som vi har i vores have. Og så har jeg to katte, en pige og en dreng, og så har jeg en kanin. Og jeg har en hund. Der var lige en, der spurgte, hvad den hed, og den hedder Petra. Der blev spurgt, hvilken tyggegummi vi bedst kan. Det ved jeg ikke. Fluoro måske? Jamen, jeg kan godt lide Mentos. Mentos tyggegummi. Yes. God fælling. Der bliver spurgt om, hvilke størrelse sko vi bruger. Jeg bruger størrelse 39. Det kommer an på, hvilke mærke jeg bruger. I Nike der bruger jeg 37,5, og i Adidas der bruger jeg 36,3. Der er blevet spurgt, hvem vi bedst kan lide, er Messi og Ronaldo. Messi. Jamen, jeg kan godt lide Messi. Hvilken oplevelse med fodbold har været den største? Og på mit vedkommende må det nok være, at jeg har spillet på 3F som målmand og været på Island med landsholdet. Min bedste oplevelse er nok også noget med landsholdet. Jeg har også været på Island, så det var en rigtig fed oplevelse. I'm so sure, so baby, I'm sure.
Yeah.
Du er fri. Kom igen, Iben!